Velkommen til Pokemon. Jeg tænkte, det var på tide at få en video op på kanalen, og det bliver bare sådan en one take. Og i dag skal vi åbne Phantasmal Flames, og jeg har 8 pakker at åbne. Og normalvis, når der kommer sådan et nyt sæt her, så plejer jeg lige at købe en lille stak for at åbne, men ellers så køber jeg typisk kun single cards. Hvis man kigger bag på pakken her, så kan man se, at der er 4 designs af de her boosterpakker. Og i den forsendelse, jeg har fået, der har jeg kun fået de her 2. Normalvis så plejer jeg også at gemme en af hver, og så kan man tage dem frem om 10 år. Jeg synes, de er sjove. I det her sæt her, der er der nok mest hype omkring det her Charizards. Og hvis man lige kigger på skærmen her hurtigt, så vil man lige hurtigt kunne få et lille indblik i, hvad det er for nogle kort, der sådan ligesom er de sjoveste at gå efter her. Så vi prøver bare at sætte i gang. Og i modsætning til almindelige boosterpakker fra en boosterbox, så skal de her lige åbnes. De er nok lavet for, at de kan hænge pænt i en butik på de her og sælges. Og jeg tænker bare, for videoens skyld i dag, så har vi taget en saks med, og så får vi selvfølgelig også spændingen af hver eneste gang, om vi kommer til at klippe noget af kortet. Men prøver lige den her fremgangsmåde. Og prøve noget nyt. Og så ser vi, om der er noget spændende. Snubbull. Gastly. Nimble. Taurus. Dawn. En fin Charmander. En Jigglypuff. Og en Mega Sharpedo. Det er ikke helt tosset. Jeg tror, jeg har lidt enkelte sleeves liggende her, som vi lige kan bruge til nogle af de lidt bedre kort. Den får lige en. Typisk så plejer jeg også at sleeve sådan nogle her. Og her skal jeg lige have gjort nogle klar, så de ikke bliver ridset. Og sådan en her som den her, plejer jeg også lige at give en. Så er det jo selvfølgelig altid så vildt med alt det her bulk, som jo er på grund af værdiløst i Pokémon nu om dagen. Det nogle gange er lidt ærgerligt, for der er mange fede illustrationer på mange af dem. Men hold op, og bliver der smidt meget sådan noget ud. Hvis der er nogen, der bruger sådan her til noget, så værsgo. Vi prøver den næste. Vi kører saksen igen. Yes. Så var der sådan en Seal. Oddish. Mino. Gligar. Den er også meget fin.
Line 1. Ja. Blowtorch. Coco. Så er der en Disney Valley. Villeplum. Og det var det for den pakke. Det var lige før det føltes som om der var et kort for lidt i den pakke, var. Ja. Vi gør noget ved dem senere og tager den næste pakke. Ja, pakkerne er meget flotte. Klipper forsigtigt igen. Krydser fingre og håber på noget spændende. Den har vi haft en gang. Ja. Ombrød. Der er også nogle af dem, der bare er rigtig kedelige, ikke? Og en Megalobony. EX. Videre til den næste. Igen. Swing up. Bronze. Move. Move. En Flygon der. Okay. Det er faktisk sådan et top 12 kort, i hvert fald sådan rent værdimæssigt, den her. Og den er super fin. Nogle af dem er sgu meget fede. Om den er interessant på nogen måde, den ser rimelig pænt ud. Den er sådan rimelig centreret. Så kunne der godt være en kandidat til et eller andet, der på et tidspunkt måske skulle grades. Lad os se. Næste pakke. Ja. Og Crow. Sådan en illustration er meget cool, ikke? Liker. Meget sjov. Hexagon. Det Viper. Jeg ved hvor mange forskellige navne og figurer der er. Jeg har aldrig sat mig ind i det. Bramblegast. Fire Breather. Gliscor. En Seal. Igen. Ja, og sådan en her til dem, der synes, at det er interessant. 3 pakker igen.
Bolton. Så er der de her sådan lidt mere klassiske, som er lidt også sådan en her. De her sådan nogle kort her, jeg tror mange smider dem måske bare ud efterhånden. Man kan næsten ikke engang sælge dem som bulk, ellers har de ingen værdi. Hunter, Punk Helmet, Celia, Bronzong. Kortet er jo meget pænt, ikke? Og så en Ludicolo. Ikke lige hvor den ligger henne af, sådan rent Ludicolo. Måske en top 25 kort, men heller ikke mere end det. Jeg synes, den er meget fin. Det er godt. Så har vi 2 pakker mere. Og se om vi kunne være heldige at trække noget vildt. Yes. Fortsat. En blop. Ja. Oddish. Smale. Flygon. Og den her. Sidste. Strivers. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg synes, jeg så noget om det her kort et eller andet sted. Det minder om et eller andet med fanget den ikke, men illustrationen er meget cool. Der var andet. Million. Punchcrow. Wonderspell. Grandbull. Activity. Også meget cool illustration. Battle. Cage. Genesect. Og lige sådan en der, til dig der synes det er fint. Ja. Det var ikke så vildt som sidste gang, hvor jeg åbnede, hvor heldig at trække en Mega Gardevoir, som også blev solgt til en rimelig voldsom pris. Men ellers så tror jeg bare at læne mig tilbage og se udviklingen på Phantasmal Flames. Så kan det jo være på et tidspunkt, når priserne falder lidt til ro, at man køber nogle af de enkelte af dem. Jeg synes, der er nogle af dem, der er meget cool. Rotom, kort nummer 126, synes jeg det er meget cool. Og måske også Weekly Tough, kort nummer 105. Gary Sarsner, det bliver ikke til at komme i nærheden af. Dem skal man nok trække. Tak for den her gang. Lille kort video. Håbede du hyggede dig. Jeg smider noget op en anden gang. Hej hej.